Og hvad hang ned fra eller på himlen, da prinsessen kom til at kysse prinsen på den hvide hest? Et hjerte. Ja, det er rigtigt. Et fornemt guldhjerte. Ej, hvad er der nu? Det er løgn. Ej, er I fatsvag eller noget? Hej Hans, det er Eddie Michel. Goddag. Jeg kunne høre, du var fest. Hvem er vært? Ja, lige nu er det altså mig. Nå, prøv at jeg er også vært, så tænker jeg bare, at det er sådan en almindelig høflighed, at man sådan bliver inviteret med til afpasningskrællet. Nå, det er rigtigt, det er rigtigt. Hans, du bare af, Eddie. Jeg er sådan set travlt. Hey, måske du lige skulle slappe lidt af de store oppustede skrabbelod. Husk lige på, at dem, man møder på vej op, der møder man også på vej ned, du. Ja, men vi to møder ikke hinanden, for det er en lukket fest, og du er for gammel. Farvel, Eddie. Ja, Peter. Den allerførste genre inden for set og for-indslagene var chancenyt. Og du skal nu, som vi siger, holde godt efter og se godt ud i fjernsynet, mens vi ser indslaget skolegårdsleje. Okay. 69-80 tip. Og så har vi den sidste. Her er den. Det er historisk. Og her sidder du derhjemme og tænker, det bliver aldrig mig. 3 TV2-logoer, men nu kan du godt glemme det. Else Honoré fra Broby, du skal ind og skræmme. Det var det. Så er det tid til at sige farvel, og det har Camilla jo erhvervet sig retten til ved at vinde vores konkurrence. Drenge, kom bare ind med hende. I må hellere bære hende ind. Der kommer hende. Hun er lige her. Har du fået forberedt dig, Camilla? Nej, men vi har aftalt, at vi vil gerne sige et fælles farvel, også med dig. Fordi vi lagde alle sammen puslespillet. Okay. Og vi er alle sammen gamle værter. Vi er alle sammen gamle værter. Jeg er ikke gammel, vi er alle sammen værter. Ja, okay. Tak til seerne. Ja. Og tak til tipstjenesten. Og tak, det var jo 5,5 forbandede år, men mandagschancen er død. Mandagschancen længe leve. Ja. Det er stort. Og husk, fjernsynet er kun et møbel. Fantastisk. Så synes jeg lige, vi skal lukke staklerne ind. Lukke staklerne ind. Jeg kan ikke komme ud og høre på det der mere derude. Ja, de står og piger derude. Det er synd. De har også været med. Så vi lukker lige den ind. Prøv lige tilbage. Lidt i lyset. Peter, hvis du bare stiller over til det første derovre, og så rusterer du der nummer 2, så er vi klar til at quizze, ikke? Ja. God aften og rigtig hjertelig velkommen tilbage. Velkommen til mandagschancen. Det er slut. Nej. Men når noget slutter, så er der noget andet, der begynder. Ja. Og bare lov mig en ting. Hvis I gør noget, så sørg for, at hjertet er med. Så kan det ikke gå helt. Nu er vi her. Tak for denne gang. Ha' det godt. Jo, vi ses igen den anden gang. Jeg ser bare, at jeg ser. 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 Jeg ser bare, at